Tusind tak. Ja, gerne. Tusind tak for, at du kom på min kanal YouTube om de tyske sprog i Nordslesvig. Ja, spændende. Ja, tusind tak. Hallo. Hvad har BDN gjort indtil videre for at fremme de tyske sprog i Nordslesvig? Ja, vi arbejder med det på mange måder. Selvfølgelig i vores skoler og børnehaver, og hvor vi også arbejder med identitet, som jo har meget med det her mindretal og sprog at gøre. Så det er en ting. Vi har nævnt sprogpagten, som er et andet vigtigt instrument, som vi bruger i forhold til at fremme det tyske sprog. Og det vedrører mindretallet, men når vi så kigger på det danske samfund, så ser det jo ikke godt ud med sproget. Altså det gælder i det hele taget. Det gælder også i Sønderjylland, men det gælder i det hele. Altså måske mindre i Sønderjylland, men i resten af landet går det i hvert fald den forkerte vej. Okay. Men som mindretalssprog, der synes jeg, det ser fornuftigt ud med tysk. Altså det er en kan man sige, en daglig kamp, der skal tages både internt og eksternt i forhold til at sproget. Altså det er ikke noget, man kan ikke sætte sig ned og sige, jamen nu har man opnået det hele. Man skal blive ved hele tiden, for at det ikke går tilbage. Hallo? Ja. Ja, jeg har et meget vigtigt spørgsmål, jeg tror. Ja. Det vigtigste mål for de tyske militære organisationer i Nordslesvig er at beskytte og fremme det tyske sprog og kultur i Nordslesvig. Er alle indvendige og udvendige medlemmer i BND på tyske? Vi er meget opmærksom på, at vi selvfølgelig skal være konsekvente, når vi kræver af danske myndigheder, at vi må tale tysk og bruge tysk i forhold til dem, så skal vi selvfølgelig også være konsekvente i forhold til vores egen brug af sproget. Så det prøver vi at gøre og være. Men det er selvfølgelig, altså vi er jo en organisation, der virker i Danmark, så når vi taler med danske politikere, med danske grupper, så er det selvfølgelig på dansk som udgangspunkt. Det er jo, vi bevæger os jo i både det tyske og det danske, men i forhold til det interne, der prøver vi at være konsekvent i forhold til tysk. Taler alle medarbejdere her tysk på hinanden? Det prøver vi at sørge for, og det kan også godt ske, at man får en bemærkning, hvis man ikke gør det. Men vi har jo ud over dansk og tysk faktisk et tredje sprog i området, nemlig sønderjysk, som er den lokale regionale dialekt her. Og der er rigtig mange, også i mindretal, der taler det. Og typisk er det sådan, hvis der er nogle personer, der har kendt hinanden rigtig længe, og de starter med at tale med hinanden på sønderjysk, så har de meget svært ved at lade være med at bruge det. Og det kan jeg også forstå. Men som udgangspunkt, så er vi lidt efter det, når at der gerne skulle tales tysk internt her i huset. Taler ikke alle, som arbejder her i BND, tysk derhjemme, jeg tror. Ja. Det gør de sikkert ikke. Altså, jeg har også talt dansk med min kone og tysk med mine børn, og der er nogen, der taler sønderjysk derhjemme, og det er der mange forskellige modeller. Det vil jeg sige, det blander vi os heller ikke i. Altså, det må folk selv finde ud af, hvad de taler derhjemme. Jeg forstår, at der er sønderjysk, lidt dansk, tysk, måske plattysk, men altså jeg kender ikke personligt nogen, der taler det her. Altså det har der nok været tidligere, men jeg tror det tror jeg ikke findes mere. Er alle jeres begivenheder og virksomheder på tysk? Altså det er det heller ikke. Altså vi laver jo arrangementer, der er målrettet også til danskere, til flertalsbefolkningen. For eksempel har vi et par år udbudt en rundvisning på Knisberg, på vores historiske sted, som betyder rigtig meget for os. Og der er vi jo også interesseret i, at det er et sted, som flertalsbefolkningen her lærer at kende, og derfor er de her arrangementer på dansk. Der skal vi jo også være pragmatiske og imødekommende i forhold til sproget. Men hvis du kigger ellers i kalenderen og ser, hvad arrangementer det er,
Og hvis du kigger på vores, nu her i lørdags, der holdt vi Deutscher Tag. Ja, det, altså der var faktisk alle taler, også de danske politikere holdt deres taler på tysk. Det er ikke noget, vi kræver. Det er vi glade for, hvis de gør. Men det er ikke noget, vi kræver. Men vores egne taler, de vil selvfølgelig være på tysk. Hovedtalen, festtalen vil være på tysk. Det er vigtigt for os, at vi selvfølgelig bruger det tyske sprog. Synes du, at der er nok mulighed for at bruge de tyske sprog her i BDN og i Nordslesvig? Altså i forhold til os selv, der synes jeg ikke, vi har udfordringer, men det kan vi jo godt have i forhold til myndighederne. Altså jeg synes, det går fornuftigt i forhold til kommunerne, men der er en ting, sådan en helt konkret ting, det er i forhold til sprogpagten, som jo beskytter og fremmer det tyske sprog her, og som rent faktisk betyder, at tysk ikke er et fremmedsprog her i området. I forhold til sprogpagten, der skulle kommunerne tilbyde, at der på alle plejehjem også kan tales tysk i forhold til de ældre. Altså, hvor det kan jo ske, at nogle af vores medlemmer, specielt når de bliver ældre og dement, så kan det godt være, at de falder tilbage på det tyske sprog. Og der vil vi så gerne have dem til at have et beredskab i forhold til det. Og der er der kun én kommune, det er Aabenraa Kommune, der har det. De øvrige har det desværre ikke. Hallo, de anslås, at der er omkring 15.000 mennesker, der tilhører de tyske mindretal i Nordslesvig. Men der er ingen officiel statistik. Så hvorfor der er ingen statistikker over, hvor mange mennesker, som tilhører de tyske mindretal, måske baseret på en undersøgelse eller folketællinger, som i Wales. Det har man mange andre steder. Vi kender det også fra andre mindretalsområder, for eksempel i Polen, hvor man til folketællingerne kan sætte kryds ved, om man tilhører for eksempel det tyske mindretal. Det er der sådan set ikke mulighed for herhjemme i Danmark, fordi Bonn København-erklæringerne siger, at det må ikke efterprøves fra statens side, fra offentlighedens side. Så derfor må man ikke stille det spørgsmål. Og derfor er det rigtigt, at de 15.000, det er en beregning, men det er en beregning, jeg selv har lavet. Og det har jeg lavet på baggrund af elevtal, hvor jeg så har sammenlignet, jamen, hvor mange elever har vi, og hvad svarer det til, hvis det var en kommune? Og det vil så svare til en kommune med en befolkning på omkring 15.000. Hallo. Yes. Ja. Jeg vil jo gerne tale med dig om skoler, gymnasier, universitet i Nordslesvig. Der er i gymnasium i Nordslesvig, nemlig det Deutsche Gymnasium for Nordslesvig i Aabenraa her. Er der nok gymnasium i Nordslesvig? Det her er nok landets mindste gymnasie med omkring 200 elever, så hvis der var flere, så ville det blive for småt og for dyrt, og det ville ikke kunne lade sig gøre. Men det er selvfølgelig en udfordring, at vi kun har ét gymnasie, fordi det giver nogle lange rejsetider til nogen, og det kan være en udfordring, og nogle af de unge, de vælger så i stedet for at gå på det danske gymnasie, der hvor de bor. Men vi har, for ligesom at kompensere det her, der har vi det vi kalder et internat, altså et sted, hvor man kan sove, og hvor man får noget mad i forbindelse med gymnasiet. Og at der er nogen, der vælger det, og så ikke behøver at rejse i løbet af ugen. Men koster det mange penge? Det koster ikke specielt mange penge. Det er nok billigere, end hvis de skulle bo ude og selv forsørge sig. Så det er ikke... Men selvfølgelig koster det noget, altså husleje og noget, og for mad. Men det er noget, man typisk vil kunne finansiere via den SU, man får. Altså uddannelsesstøtten. Men der er nogle tilskud til eleverne, som opholder sig i internat. Nej, der er ikke specielt tilskud til det, men de får selv penge jo. Altså de får jo selv uddannelsesstøtte fra staten. Og det er jo tænkt til husleje og til mad. Så på den måde kan det godt lade sig gøre. Det der er vores udfordring,
det er, at internatet, det er simpelthen så dårlig tilstand, at vi faktisk er nødt til at bygge nyt. Ja. Og der mangler pengene, og det er de penge, vi gerne skulle have fra Tyskland. Og det er ikke fra dansk side, men de skal gerne komme fra Tyskland. Og det arbejder vi på, men det er ved at være sidste udkald, fordi det er simpelthen ved at falde fra hinanden. Er der nogle elever, som ikke bor på internettet, men rejser hver dag frem og tilbage til skolen? Jamen, jeg tror, det er cirka halvt og halvt. Cirka halvdelen bor på internatet, og nogle lejligheder, altså de har også nogle lejligheder i byen, og halvdelen, de kører så. Og det kan man jo, hvis man bor her i byen for eksempel, så er det ikke så svært. Fra Haderslev, Sønderborg, der kan det også godt lade sig gøre. Nogen bliver også kørt af deres forældre, nogen har bil. Så det er sådan lidt forskelligt. Og for eksempel Tønder er lidt for lang for at rejse hver dag. Jamen altså, det er ikke, altså hvis du bor i Tønder by, så er det måske ikke det store problem. Problemet er, hvis du bor på landet i Højer eller et eller andet, ikke? Så bliver det svært, ikke? Fordi så har du lige pludselig måske 2,5 timer hver vej, og det er der ikke nogen. Men der har vi som sagt internatet som mulighed for, at man kan bo. Men er der nogle fremtidige plan for måske oprette en anden gymnasie i Nordslesvig? Nej, det kommer ikke til at ske. Okay. Det har vi slet ikke. Altså, det er der ikke noget fundament til elevmæssigt, og det har vi heller ikke råd til. Okay. Men og vi har heller ikke noget udtalt ønske om det. Altså, vi vil gerne have penge til vores internat i forbindelse med gymnasiet, men gymnasiet er velfungerende, som det er, så det vil vi ikke pille ved. Hallo, også det er interessant for mig for at finde ud af statistikker over, hvor mange af eleverne, der går på universitetet eller videregående uddannelsesinstitutioner i Tyskland, efter at de har forladt skolen i Nordslesvig. Der findes meget bekendt ingen statistikker, men det er ikke ret mange, der læser i Tyskland. Og de fleste, de læser i de store universitetsbyer i Danmark, ikke? Odense, Aalborg og især Aarhus og København. Og det er sådan set helt fint, at de gør det, fordi hvis du læser i Tyskland, så vil du som udgangspunkt nok have svært ved at få et job i Danmark. Og vi vil jo gerne have, at vores unge mennesker, når de har læst, ikke kun får job i Danmark, men at de på et tidspunkt vender tilbage til Sønderjylland og bliver en aktiv del af det tyske mindretal. Det fremmer vi, og det gør vi på forskellige måder, blandt andet ved, at vi har nogle kollegier. Altså, det er typisk nogle parcelhuse, villaer i Aarhus har vi en, i Odense og så i København, hvor vi kan tilbyde de unge nogle pladser, hvor de som kan holde fast i fællesskabet også. Så det er vigtigt for os, og det er meget vigtigt for os, at de unge vender tilbage. Det tror jeg er generelt for mindretal, men også for os er nok en af de allerstørste udfordringer, måske den største, det er, at vi skal have de unge tilbage. De fleste af dem fortsætte sine uddannelser i Danmark, men ikke i Tyskland. Det gør de allerfleste. Der vil så være en del, der benytter sig af, at de selvfølgelig kan tysk ved at tage et år i udlandet. Det gjorde jeg selv, hvor jeg læste i Berlin et år. Og det er der også andre, der gør. Og det er jo en god mulighed, man har. Eller min datter var i Wien for eksempel og læste et år. Så det er en god mulighed, og det er der mange, der bruger som del af deres uddannelse. Ja. I sammenligning med de danske mindretal. Jeg synes, at der er mange forskelle, for de danske mindretal. De fleste af dem studerer i Danmark. Efter at de har forladt skolen i Tyskland. Det gør de, og det gør de nok også, fordi de kan få dansk SU, uddannelsesstøtten, som er langt bedre end den tyske, som de vil få, hvis de læser i Tyskland. Så det har noget med økonomi at gøre, og det er fair nok legitimt, at de
går efter det, og så tror jeg også, mange de synes, det er spændende at læse i Danmark, men det har selvfølgelig den konsekvens, som jeg nævnte i forhold til det omvendte, ikke? Hvis vores, de læste i Tyskland, ikke? De fra det danske mindretal, der læser i Danmark, de allerfleste, de vil blive i Danmark. De kommer ikke tilbage til Sydslesvig. Men der er mange gode universiteter i Tyskland også. Ja, det er heller ikke, altså jeg tror ikke, det er ikke niveauet på uddannelsen, der er udfordring. Det er jo, altså, de får jo dobbelt så mange penge, hvis de læser i Danmark, som i Tyskland, eller måske flere. Hallo, vi har en krog af Schloss Slesvig. Jeg vil gerne tale med dig om tilskud. Ja. I har mange tjenester for de tyske militær i Nordslesvig. Blandt andet liten børnehave, 13 skoler, en efterskole og et gymnasium. Ja. Ja. Der er også sociale tjenester. Ja. Og fire menigheder og præster, 5 biblioteker, Ja. 2 bogbusser. Så der er mange tjenester tilgængelige til de tyske militær i Nordslesvig. Så synes du, at der er nok offentlige tilskud fra de tyske stat og de danske stat? Ja, hvis vi sammenligner os med andre mindretal i resten af Europa, for eksempel de tyske mindretal i Østeuropa, så er vi virkelig godt stillet. Altså vi har alt det, der du nævner, hvor skoler og børnehaver er helt afgørende, men vi har en virkelig god infrastruktur, som vi er meget, meget glade for. Ja. Hvad finansiering angår, så ser det rigtig godt ud i forhold til den danske stat og de midler, vi får der. Vi har for 15 år siden fået anerkendt vores skoler som det tyske mindretals offentlige skoler, så vi får ikke kun de her omkring 75%, som man får i andre private skoler, men vi får faktisk 100% fra den danske stat. Så det er vi rigtig godt tilfreds med, og vi synes, vi bliver behandlet rigtig godt. Og det er også vigtigt, fordi det her med, at man giver et mindretal ret til at have sit eget skolesystem og skole og børnehaver, det nytter ikke noget, hvis der ikke er noget finansiering med. Men på den danske side er det rigtig godt. Hvad den tyske side angår, jamen så halter det lidt. Og det gælder især de tilskud, vi får til at vedligeholde og til at bygge nyt. Det er faktisk det samme beløb, der har været de sidste 30 år. Og det er et beløb, man ikke kan bygge noget nyt for mere. Ikke? Altså, så det har vi slås med i rigtig, rigtig mange år, og det er vores største udfordring lige nu. Det er de her midler til investive midler fra den tyske side. Fra de tyske side? Ja. Okay. Ja. Jeg har et spørgsmål, jeg synes, at det er vigtigst. Ja. Når det gælder om at beskytte og fremme det tyske sprog i Nordslesvig, hvad er udfordringer og muligheder for BDN? Altså den største udfordring, kan man sige, den består jo i, at vi er en del af det danske samfund også. Ja. Og det vil vi gerne være. Vi er jo integreret, men vi skal prøve at undgå at blive assimileret. Så det er sådan en balancegang, og alle i mindretallet taler jo også dansk. Måske der er nogle tilflyttere, som lige skal lære det, men som udgangspunkt taler vi alle dansk og tysk. Det er en udfordring i det daglige også, i forhold til at holde fast i det tyske sprog. Og det er sådan noget så simpelt som, at vi jo for eksempel i den roklub, jeg er medlem af i Haderslev, der er der selvfølgelig også medlemmer, der taler dansk. Og så bliver det meget, meget nemt, at man svarer på dansk også, og så det hele bliver lidt for dansk, ikke? Og der skal man nok holde fast i. Altså jeg har ikke noget problem med, at de taler dansk, men så må vi andre jo blive ved med at tale tysk, synes jeg. Og det kan godt lyde som en lille ting, men det er sådan mere et konkret eksempel på udfordringerne i det daglige. Vi har, hvis vi så flytter det fra, kan man sige, fra det niveau og kigger lidt på
sådan lidt mere overordnet i forhold til tysk sprog i landsdelen, i forhold til myndighederne, i forhold til at bruge det tyske sprog i det offentlige rum, jamen så har vi som det vigtigste instrument det, der hedder Sprogpagten, den europæiske sprogpagt, som er en konvention fra Europarådet. Og den betyder i praksis, at tysk ikke er noget fremmedsprog i den her region. Men det er jo meget nemt sagt at få det omsat i praksis i forhold til de enkelte ting, i forhold til, at vi kan bruge vores vedtægter på tysk i forhold til kommunerne og offentlige myndigheder. Det er en indsats og en kamp, og noget, som hvor man skal holde fast og være vedholdende, ikke? Og så prøve at få det her gennemført. Men det er en god mulighed, den her sprogpagt. Men er der nok mulighed for eksempel eleverne og tale tysk hver dag, tale tysk ofte? Det er jo, altså i undervisningen er det jo, kan man sige, nemt nok, fordi som udgangspunkt er undervisningssproget tysk. Det gælder selvfølgelig ikke sprogfagene engelsk og dansk, og der kan også være i de senere klasser nogle hvor man bruger nogle danske matematikbøger, men det er fint nok, det fungerer. Men så er der jo frikvartererne, ikke? Og hvilket sprog taler de unge i frikvartererne. Og det kommer nok lidt an på, hvordan sammensætningen er, og hvad de er mest tryg ved. Og vi kan mærke, nu hvor vi har fået en del tilflytning fra Tyskland i løbet af de senere år, så bliver der faktisk talt mere tysk, også i pauserne i klasserne, blandt eleverne. Ikke? Men det er der som sagt, det er jo ikke kun tysk og dansk, der er i spil her, men også sønderjysk. Og mange unge bruger og taler sønderjysk, og det er rigtig fint. Det er også en god ting. Men det gør det ikke nemmere i forhold til tysk. Jeg ved, at der er mange mennesker, som flytter fra Tyskland til Nordslesvig for uddannelse og måske for arbejde også. Ja. Er det en mulighed eller udfordring for BDN? Jamen, det er sikkert begge dele. De, der kommer, det er en meget blandet og sammensat gruppe. Og der er nogen, der jo kommer til Danmark, fordi de ikke vil, have noget med tysk og Tyskland at gøre, men de vil være dansk. Og dem ser vi jo ikke, og det synes jeg er helt i orden. Altså, det er deres valg, det er fint. Så har vi en gruppe, der vælger at, integrere sig via os, især hvis de har lidt større børn, så vil de gerne bruge vores skoler, og det har gavnet skolerne, der er fyldt godt op, og det giver bedre økonomi. Men det er også en udfordring, som det jo altid er, når der kommer rigtig, rigtig mange på én gang. Så er det en udfordring, fordi de her familier, de skal jo integreres både i mindretallet, som man kan sige er vores opgave, men også i det danske samfund. Det er så ikke vores primære opgave, men det er en stor mundfuld, og det med at lære sproget, de unge, altså lære det danske sprog, det er for de unge, det skal nok fungere, men forældrene, det er en udfordring, og vi kan se, at der er rigtig mange, der efterhånden også vender tilbage til Tyskland, og jeg tror ikke, det blev undersøgt, men jeg vil våge den påstand, at de, der flytter tilbage, rigtig mange af dem har aldrig fået lært dansk. Er der nogen, for eksempel gratis dansk kurse tilgængelige til forældre, som kan ikke dansk? Om der er kurser og muligheder? Ja. Altså, der findes jo sprogskolerne, for at hjælpe dem. Der er gode tilbud, men det er jo... Altså nu er det jo ikke alle, der er så dygtige, som du er med at lære sprog. Det er ikke nemt at lære et sprog, især hvis man er ældre. Det er en udfordring, det forstår jeg også godt. Det kræver en stor indsats. Harald, hvad er BDN strategiplan for at fremme det tyske sprog i fremtiden? Ja, altså vi arbejder meget målrettet og systematisk med sprogpagten, og det vi har arbejdet på i mange år, og alt for mange år nu her, det er, at den danske stat skal overtage nogle flere forpligtelser i forhold til sprogpagt. Det ser fornuftigt ud, at der har været mange år, hvor der ikke rigtig er sket noget, men nu er jeg optimistisk. Jeg tror, der snart kommer til at ske noget. Og de her yderligere forpligtelser, som vi har peget på, som vi mener, at Danmark bør
overtage. Det vedrører noget af den udvikling, der er sket de sidste godt 20 år i forhold til digitalisering og sociale medier og e-government og alle de her ting, ikke? Som vi håber, at man kan få dækket af lidt noget bedre i forhold til tysk i Sønderjylland. Harold, tusind tak. Ja, velbekomme. Vi har en meget godt samtale med hinanden om det tyske sprog i Slesvig. Ja, okay. Det synes jeg. Tusind tak.